Hej YouTube, det er Bergem.dk, ja. Velkommen til dagens YouTube video. Heldigvis så kom der sgu da et truckstop her, det har jeg glemt altid. Ja. Slap nu af, mand. Vi er på vej. Vi skal bare lige ind og have noget 6 juice på først. Det er også lang tid siden, jeg har sidst gjort det i en video, er det ikke? Det ved jeg ikke. Det kan jeg sgu da ikke huske. Brems dog for helvede. Jeg kan bare lige lade den stå i tænding. Sådan så lyset det tænder ordentligt. Så bliver tanket, så bliver der tanket op i bilen. La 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 la. Der var en kantsten. Nå. Vi holder jer sover. Vi holder jer sover i nat. Na, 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 na. Vi holder jer sover i nat. Na, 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 na. Hva? Hva? For helvede. Bare. Jeg glemte sgu at trække B-bremsen, da vi holdt stille. Ups. Ja, da vi sov. Fuck det, det er ikke noget at gøre noget med nu. Nu har vi sovet. Bilen kører heldigvis ikke nogen steder. Nu forestil jer at vågne op ude sådan en motor på med lastbilen og holde på motorvejen. Hvad sker der, mand? Det var sgu da ikke, at jeg parkerede i nat. Der var en striser. Hvor godt han ikke hørte min skorsten. Så mødte vi til Padborg. Padborg. Jeg troede lige, der kørte en strisser af det her, men det gjorde der heldigvis ikke, fordi så har jeg nok fået en bøde, fordi jeg næsten kører 100. Hold da kæft, jeg kører næsten 100. Jeg tror nok lige, vi skal have motorbremsen så til her. Så er det, vi nåede 100. Den kan jeg sagtens. Se, så er jeg kommet ned i fart igen, lige uhyre. Sagde jeg virkelig uhørt til en? Jeg mente ikke. Du er min R500. Ja. Så lang tid tilbage.
coming out and around. I've been away. Jeg kører John Deere, jeg kan ikke sangteksten. Må jeg starte en fart? Nej, det kan sgu ikke være af. Nå, du får den fart på igen, selvfølgelig. Ah, fuck det. Jeg ser, jeg kommer afsted. Jeg kan se flade på kortet. Nu kan jeg det ikke. Nu kan jeg det igen nu. Det fungerer ikke, for helvede. Jeg bakler det ikke, John. John. Hvad laver ham der? Nu er jeg helt oppe i røven af den bus der, eller hvad? Kan du godt lide busser? Shit. Jeg kan lige lukke lidt tæt på ham, måske. Det så har din personlige interesse, eller ej? Det vil jeg skide på. Du kørte fandme tæt på, mand. Hvis nu, hvis han lige havde bremset der, så... Ja, så var du sgu også nødt til at bremse, eller så kan det sgu godt være, at, at bussen havde en lidt smadret bagind, og du havde en lidt smadret front. Men du forstår også sådan en lille en. Smadret bagind, smadret front. Vi må ned og holde stille. Jeg havde ikke lige tænkt over, at der var en bil om bagved, fordi jeg ville have bremset ned, og så prøve at se, om jeg kunne komme bagom mig, men det kunne jeg så ikke. Jeg kommer sgu da aldrig ud af herfra, eller hvad? Jo, tak. Tak for det, mester. Vroom. Lige prøve at se, om vi kan bakke til med en trailer med buin single. Den tror jeg sgu nok lige, vi kan.
Eller vi skal prøve. Jeg tror, jeg kan allerede fornemme, at det kommer til at gå lort, det her. Jeg må stille de ølkasser derovre. Ej, hvad var det, jeg ramte? Jeg ramte et eller andet. Og det er traileren, der rammer på, eller hvad? Prøver vi da bare en boogie nok? Skal der ikke komme an på det? Der kan I bare se, Boogie redder dagen igen. YouTube, det er det for mig for nu af, så vi ses i næste video. Husk nu som altid at like videoen, hvis I kunne lide det. Og husk nu, say no drugs, say yes to drugs. Og så ses vi i næste video. Hej.